hvad spiller der selv? Har de noget at skrive med? Ja, vel, herr major. Hvis den ikke kan, så har jeg en til her. Hvad er det for noget? Måske den kan skrive under vand. Jeg skal fortælle dem, hvad den kan. Det er en spionsender. Og her er en til. Nej, jamen det var da morsomt. Er majoren helt sikker på det? Sæt den! Sådan noget djævelskab planter de. En befalingsmand i det kongelige danske forsvar. Sådan noget smuler de ind på vores stakkels uskyldige kaserner, så alle samtaler kan aflyttes udenfor i det virkelige liv. Ved de, hvad det er? Det er spionage! Det er højforræderi! Det er en krigsret! Major, tager fejl, det er ikke mig. Jeg er ikke spion. Slet og aldeles og bestemt ikke det aller ringeste. Og de har en til. Hvor mange findes der? Jamen, jeg har jo fået dem. Den har jeg lige fået af Kramierpløjtmann. Af hvem? Premierklisten Clausen. Send bud efter premierløjtnant Clausen, straks. Jeg ved alt, min herre, og resten skal jeg nok få at vide. Premierløjtnant Clausen. Jeg skulle hellere tage det som et mandfolk, og lade være med at skyde skylden på mine dygtige officerer. Spil ud, min herre! Færdig! De er fyret, de er degraderet. Ja, men premierløjtnanten kan jo selv spørge. Ja, majoren står der. Majoren kan jo selv spørge. Premierløjtnanten, der er desværre ikke nogen tvivl. Det er premierløjtnanten. Jeg har selv spioneret. Ja. Jeg har ikke spioneret. Jeg har holdt øje med, og jeg har hørt ting, og jeg kan godt sige, majoren, jeg er meget ked af det. Stille! Premierløjtnant Clausen. Har de givet denne her til den her der? Nej, herr major, jeg har leveret den tilbage. Vasby glemte den i går på kommandokontoret. Hvad? Glemte? De er under arrest, Vasby. Jamen, herr major, det er jo slet ikke mig, der er spion. Jeg ville slet ikke ture sådan noget. Jeg har slet ikke forstand på sådan noget. De tror, jeg er spion? Nej, bestemt ikke. Det vil jeg ikke drømme om. På den anden side. Er de ikke? Bare lidt. Vrøvl! Udslukker! Det var altså derfor, de udspionerede mig. Ja, jeg har måske nok opført mig lidt mærkeligt. Jamen, hvis de ikke er det, så må det jo også have været mærkeligt, at jeg var så... Lige dig væk. Nu må jeg lige være med. Ellers bliver det lidt for mærkeligt. Hvor kommer de helvedesmaskiner fra? Ja, lad mig nu se. Den første fik jeg af hende der, og den anden tog jeg fra ham der. Så fik jeg den første tilbage. Fra premierløjtnanten. Og den tredje, det er majorens egen. Ja tak, så er det godt. Hvem har bragt det helvede spionværk ind på min kaserne? En civilist, jo. En kvindelig civilist. Anmod om tilladelse til at opklare sagen. Ja tak, de er også nærmeste til det. Den her sag må være dysset ned, inden forsvarsministeren kommer. Kommer forsvarsministeren? Ja, det har jeg hørt en lille fugl synge om. Ministeren vil aflægge uanmeldt besøg. Det er en hemmelighed. Ja, det er jo. En rigtig militær hemmelighed. Vasby, han bliver en pind til min lille kiste. Med majorens tilladelse, jeg synes, han er kær. God weekend, herr major. Kær.